Uden at blues, af Ole Ireneus Wigrød. Liggende i græsset sammen, nøgne, med himlens blå for vore øjne. Vårgrønne strømme af kærlighed, følelsen af uundværlighed, din for mig og min for dig. Dybere enhed give sig. Ingen berøring forstyrrer, forvirrer. Intet begær, der ægger og pirrer. Berøring er ej heller nødvendig. Også uden er lykken ubendig. Adam og Eva var nøgne, men bludes ikke. Hun så intet begær i hans øjne. Han ingen skam i hendes. Udveksling af ublufærdige rene blikke. Blikke helt befriede for løgne. Blikke, der ikke mere findes. Det er paradistilstanden. Mandens med kvinden og kvindens med manden. Da de faldt, gik der skam i nøgenheden. Der kom bluelsen og forløgenheden. Hun så begæret lyse fra ham. Han så generthed i hende og skam. Dog i renhedskærligheden gengives vi ubesværligheden. Vi kan igen sammen være bare og bare være. Lad skammen fare, bevare ære. Ligge i græsset sådan, nøgne, så kan intet lykken højne.